Yes. Jeg har så sammen med min gruppe lavet et forsøg, som påviste saltindholdet i 4 gram toastbrød. Og formålet ved det her, det var ligesom, at vi skulle finde saltindholdet i det her cirka 5 gram toastbrød ved hjælp af noget titrering. Allerede her, så kan vi så også fortælle, at det var en kvantitativ undersøgelse, siden at vi gerne vil have, altså vi vil gerne finde præcis saltindholdet, så det har noget med tal at gøre. Så derfor er den kvantitativ. Måden vi gør det på, det var først, så ville vi veje 5 gram brød. Altså selvfølgelig blev det ikke helt præcis 5 gram, men så noterede vi så bare den præcise, men cirka 5 gram. Det var bare altså 5 gram, så det var ligesom noget til at virkelig have at gøre med det, så det er bare noget stort. Og så tog vi så det her brød, eller det her brødstykket, og så puttede vi ned i et bærglas, og så overhældte vi det med 50 ml demineraliseret vand. Og selvfølgelig brugte vi demineraliseret vand, fordi hvis vi brugte helt normalt postevand, så er der også en masse mineraler og sådan noget i, og noget kalk og sådan noget. Og det har vi ikke lyst til, at skal indgå i vores reaktion. Så det er demineraliseret vand. Ja, så kan vi også få et forkert resultat til sidst, og det har vi ikke lyst til. Og så derefter, så vil vi så hen og lige bruge det her ned vi prøver magnet ned i, og så monterer magnetomrør i 10 minutter med rimelig god fart, så det vil blive mere, altså brødet det bliver ligesom opløst, og så regner vi ligesom også med, at alle de her næringsstoffer, de kommer, altså at også forholdet det bliver det samme, alle de ting, som er i brødet, det kommer til at være det samme, når det i vores opstilling her. Så det er ligesom også en forudsætning for, at det her forsøg skal fungere. Det vi regner sådan set med, at forholdene det er sådan set det samme i opstemningen her. Nu er den så kørt i 10 minutter. Nu tager vi, og så filtrerer vi den en gang. Det tog også lidt tid. Men det fik vi til at fungere, og så bliver det sådan en klar væske. Det har nogle billeder af senere. Så tog vi så og titrerede det med 10 ml eller så tog vi så 10 ml af vores filtrat, og så titrerede det med noget sølvnitrat. Hvorfor gjorde det med sølvnitrat? Det gjorde vi selvfølgelig, vi kan lige se på reaktionsskemaet herovre. Vi ved jo, at salt, det er jo natriumklorid. Og vi ved jo, at kloridien her, de vil rigtig gerne, eller faktisk sølvet i sølvnitrat, det vil rigtig gerne reagere på de her kloridioner. Og derfor så kan vi så få dannet det her tungtopløselige sølvnitrat, som vi så kan se på og måle på. Så det er derfor, vi bruger det i forsøget, så vi ligesom kan, og ved ekvivalenspunktet når vi har titreret, så ved vi jo, at så er stofmængden af sølvnitrat og natriumklorid, så er den samme. Så på den måde kan vi ligesom finde ud af det. Og så er det billeder på undervejs. På det første billede her, der var det var lige efter vi havde proppet brødet ned i, eller overhældt det her brød med noget demineraliseret vand. Og så var vi i gang med at omrøre det her, som vi kan se. Efter vi havde opprøvet det, så skulle vi jo hen og filtrere det. Det kan vi så se her. Hvor jeg billedet af filtreret. Og det tog, det var meget. Altså, når det er sådan noget tykt noget her, så tager det noget tid at filtrere. Så det tog noget tid. Og så kan man så se filtratet her, det er faktisk fuldt klart. Så tager vi noget 2,7 diklorfluorosen her, som vi indikator, som vi drøber ned i, for at vi selvfølgelig kunne se, hvornår ekvivalenspunktet det var nået. Og så lige hernede i, hvor vi sådan set er lidt træer med vores, den har stadig den samme farve, den havde sådan en gullig farve til at starte med, og så er det først, når den skifter en helt anden farve, at så er ekvivalenspunktet nået. Ja, og så i næste billede her, der er vi også i gang med det, og så kan vi se, der har den fået lidt mere farve, så den er også lidt længere. Lige pludselig, så skete det, at lige ved en dråbe, bum, så blev den bare pink, og så vidste vi, at så var ekvivalenspunktet nået, så er stofmængderne det samme. Og så har vi selvfølgelig noget databehandling af vores konklusion. Den første massen af det brød her vi havde, det var 5,09 gram. Og så aflæste vi væskestanden i retten til at starte med, til at være, altså det er VB0 til at starte med, så det var 4,2 ml. Og så væskestanden i retten til slut, det er så 6,8 ml. Det vil så sige, at den mængde sølvnitrat vi har brugt, det er 2,6 ml. Og når vi så kender
vores det brugte volumen af det her. Hvis vi kender for vores koncentrationsformel, så vil vi omskrive den gang, og så kan vi sige, at stofmængden i koncentrationen af det her sølvtræt gange med volumen af det forbrugte. Koncentrationen af det her, det var så 0,1 mol per liter. Og der har vi et problem her, fordi vores svar det er i milliliter. Nu tager vi lige gange med 10 minus 3, fordi det skal 1000 milliliter til en liter, som fremgår af navnet. Så derfor per liter per milliliter. Så kan man tage stå i liter, så kommer enheden til at gå op. Og så får vi så, at det er 2,6 gange 10 minus 4 mol, som også er 0,000026 mol. Ja. Og så i opfølgningen, så tager vi lige gange det gange 5, og så finder vi så ud af, at det er 0,0013 mol. Og vores den brugte masse af, massen af natriumklorid, den har vi så taget og ganget med det har vi lige taget og ganget stofmængden af natriumklorid, som jo var den samme som stofmængden af sylnitrat, siden det er ekvivalenten dernede, og så ganger vi lige med molarmassen. Så kan vi så se, så går enheden op, mol ud med mol, og så gram tilbage, og så har vi så hvor meget det vejet. Og det var så 0,75972 gram. Men det var egentlig meningen, at vi skulle finde masseprocenten af det her, og ligesom sammenligne det med det, der stod på emballagen. Og masseprocenten her, den har vi her. Formlen. Altså, vi tager så vores masse af natriumklorid, som vi har her, og så dividerer vi den med massen på både i alt, og så gange 100 gange. Det er sådan set basal procentregning, som lige omskrevet til noget kemi. Og så får vi så 0,149%, så cirka 0,15%. 0,015. Og så på emballagen, så stod det så, at 100 gram brød, så var der cirka 1,3 gram salt. Og så tog vi så også og vi fandt jo så ud af, at der var så gange så tog vi lige og sagde 100 gram divideret med det gram vi fandt, og lige gange det med procenten der, eller gange det med massen igen, så får vi så at i 100 gram med vores koncentration, så var der så 0,49 gram, som er sådan cirka 0,2 højere, men altså, det vil så sige, at vi har en procentafvigelse på 14%. Så altså, det er rimelig tæt på, men altså, det er jo ikke helt det samme. Men altså, der er også en del ting, der kan gå galt. Altså blandt andet, som vi snakker om før, så hvis vi får præcis alle de der næringsstoffer med i, når vi tager brødet og hælder det over med det mineralske vand, så regner vi jo med, at alt det vand, der kommer i, eller at den der filtrat der, det afspejler ligesom alt det, som er i brødet. Men det er jo ikke helt sikkert, fordi det kan godt være, at der er nogle ting, som ikke kan opleves i det, og altså, der er nogle ting, der kan gå galt. Og så selvfølgelig også noget, når vi aflæser og sådan noget, så kommer der selvfølgelig også nogle usikkerheder. Så altså, der er jo en del fejlkilder, der spiller ind, men det må passe sådan nogenlunde.